Fint, Jørgen. Altså fint. Så får du din vilje. Hvad? Ja, du fik 15-0. Åh, ja, det er rigtigt. Ja, vi skulle lige tilbage til det. Ja, det var bare lige, sådan, han lige får det ud, fordi jeg kunne godt mærke på, om sådan, han vil gerne sige det. Så. Jeg må også sige det før. Sådan, du havde 3.000 seere uge. Ja. Ja. Uge, se mig. 3.400. Ja, okay. Det var da ikke dengang, jeg var der. Ja. Mm. Og jeg har det så svært, jeg har en bare på at vinde og alt det der. Sådan. Det er måske ikke 15-0. Nej, det er ikke så. Det er facts. Facts. Strays. Ja. Ja. Var det sjovt? Nej, det var da forfærdeligt. Nå, der var intet sjovt ved det der. Det var Weekend League. Det skal ikke være sjovt. Nej, okay. Men jeg fandt også ud af, at sådan FIFA, det er jo to ting. Det er jo pay to win, og det er mentalt. Ja. Altså, jeg sad jo legit bare gode vibes, god musik. Og så hvis der var bullshit, eller hvis det var lort, så sådan, nej, fuck det, vi kører videre. Ja, ja. Og så endte jeg med at vinde alle kamp. Ja. Damn. Og give bolden til Mbappe. Jeg synes, det ser ret sjovt ud at have vinderen bare på foran. Som det der PlayStation Plus logo. Det løber, mennesker, du tager sådan et træk til den ene side. På sådan en sprint. Ja. Sprint. Ja. Yeah. Så ja, det, alt klikkede bare, for some reason. Det, altså defensivt stod sindssygt godt. Offensivt fik jeg jo brugt nye skill moves. Shout out til Hamid. Der kom ind i min chat lørdag. Nej, jo, lørdag. Og spurgte sådan, har du egentlig prøvet at lade La Croqueta bare med L2? Fordi hvis du laver den med L1, så er det sådan lidt, åh, okay, den er ikke, det er ikke FIFA 19, det er lidt tungt. Nej. Så prøvede med L2. Dung, dung. Sprint boost. Okay. Nå, var det den der inderside, yderside? Ja. Nej, det er inderside, yderside, ja. Flyver bare afsted, tænk. Oh, nej, Hamid, det har jeg ikke. Spammet den hele weekend. Fuck. Kæmpe chef. Okay. Og så ellers, så købte jeg jo Caroline Hansen, tænkte, okay, ja, hvis der er noget, jeg husker fra første uge i FIFA, så jeg købte Neymar. Det der trickster, play, eller skudfint, broken. Ja. Køb Caroline Hansen, skudfint, flyver gennem tre mand. No. Så er det sådan, okay, jeg kan ikke score længere, fordi fem mands. Men nu har jeg den her fint, og jeg har den her fint. Mm-hmm. Ah, jeg kan også score alligevel. Og defensiv, solid, så gik jeg 15. Ja, far. Og så gode vibes. Altså, mit liv var meget nemt der, fordi at, altså, jeg sad og chillede på RTG, og jeg skulle svede efter 10 wins. Og så siger folk, altså folk kommer jo hele tiden ind, sådan, åh, ved du godt, Jokko er 12? Ved du godt, han er 13-0? Ved du godt, han er 14-0? Og så tænker jeg så, okay, ved du, fuck it, lige den sidste kamp, vi går sgu lige ind og reagere på det. Ja. Bro, jeg går fra 220 seer til 600. Hvis jeg sad og så dig. Og så legit, så lige pludselig, jeg kigger sådan over til venstre, og så kan jeg bare se, der står 600, så sådan, altså hvad er det, fordi det er sjovere at se mig reagere på det, ja, når Jokke spørger, fordi det var noget med, du har logget ind, så du sagde ikke lige så meget, eller andet, og så spammer jeg mig, ja. Men ja, det er jo så det samme, som hvis man ser på YouTube, eller et eller andet reactions, altså ja. Sådan, i stedet for kun at se, at Jokke sidder, ja. Så kan vi også få din med over. Ja, lige præcis, Så to flyvemænds, legit, altså, men overast, de 400 ser på det. Ja. Ja. Men det viser også bare noget om hypen for spillet. Ja, yeah, facts. Facts. Altså, fordi der sad så mange derinde, der også, de var der selvfølgelig også for Rawlsen efterfølgende. Mm. Og jeg tænkte, okay, brugt nogle tal. Altså det var sådan day one tal, det var måske 4.000. Ja. Og det her, det er næsten deroppe af, på sådan 3-4 eller sådan noget. Men det var også nice at se, at James ikke var nem, fordi de var jo ikke nogen nemme modstandere, du mødte til sidst. Ej, ham der på lakken på 11-0, det var, eller hvor jeg var 13-0, han var 11, det var svedigt. Ja. Jeg føler legit, at ham du spillede mod sidste kamp var god. Det var altså, også. Det var et nemt hold, der, du mødte. Ja, du blev kørt over lige til start med på R1-dribling. Ja, han lavede noget meta-shit og sådan noget med vibes. Ja, ja. Frem. Ja, fair. Vibes og Jørgens Bak. Ja, du vinder på Jørgens Bak. Andet Jørgens Bak, jeg har scoret i år. Ja, og jeg har scoret mange. Legit, og du ikke har ham, jeg sigtede for forreste, så ligger den i midten, rundt. Helt sikkert. Lige før jeg tror, den var gul tegnet. Det var trofligt noget grønt eller noget. Nej. Men kan du ikke få ændret din udbandsrør til en anden farve end sort? Fordi for mig, da jeg skulle kommentere dig, sagde sådan, de sorte angriber nu, folk sådan, de kunne slet ikke have det. Ja, de var sådan, jeg blev cancelled for, nu er jeg også. Du kunne sidde og kommentere på kampen. Ja, selvfølgelig gør det til sidste minut, de sorte angriber nu. Og, sådan. Og sygt, han snymestemmer mig. Nej, ja, jeg må lige sige noget ærligt her, ikke? Var den god nok, fordi det folk skrev, at... Ja, prøv at, jeg sidder, og så siger jeg, okay, jeg er jo 8-5 på RTG. Ja. Lad os lige se, om jeg kan match op med en 14-0. Og jeg siger sådan til folk, clear, prøv at, jeg går ikke ind i den, men jeg skal bare lige se, om du ved, den tæller på samme tid. Første forsøg, der matcher vi op, og der tror jeg faktisk, der var dårlig... Ja, der var 32 mil. Ja, og så lige med, du quitter, der forlader den også ved mig. Så jeg gætter på, at det var dig, jeg matcher op med. Men vil man kan det? Ja. Jeg troede, formen var større, altså sådan større. Jeg troede ikke, altså hvis du så kunne have været plus 3. Ja, også fordi det niveau, jeg sådan mødte i de kampe, var sådan, okay, de er gode, dem her. Ja, ja. Nå. Ja, det var lidt vildt. Prøv så, mens du sådan scorer, jeg tror faktisk, jeg ved ikke, om det var sidste kamp. Det kan godt være, vi også lige så lidt af din anden sidste kamp. Eller. Jeg hopper op og står sådan, kom nu lidt, ja. Hej, hvor muligt. Så går jeg ind i din chat, så ser jeg bare sådan, der var en, der scorer, Matt er fucking sur lige nu. Okay. Så er sådan, hvad?
Ja. Jeg tror også, nu har jeg ikke lige hørt tal, men jeg tror også begge, at han så den. Det er også sjovt at vide, om han også var stedig tal og sådan på det. Ja, det er nok så. Så, men det var bare, altså jeg var bare i en dårlig situation, fordi så har du endelig gået 15-0. Endelig, der gik 2 uger. Ja. Og så skulle du til at åbne packs, og selvfølgelig du trækte ned sådan games to game færdags, og sagde sådan, ved du hvad, jeg går til JK ved City Rewards, jeg skal lige spille videre, fordi jeg havde jo 2 kampe tilbage. Ja. Men da jeg ændrede min scene til, altså, til 8-5, altså sådan, du ved, hele tiden, damn. Men gik du 10-5? Ja. Prøv at, men ja. Jeg gjorde legit, som jeg forventede, at NVL gik i gang. Jeg gik 11 wins på main account, og 10 wins på min RTG. Det tager jeg. Ja, det skulle godkendt. Også fordi, at min RTG, der kørte jeg altså full flyve-formation. Jeg kørte diamant, og så havde jeg min Davis, Alfonso Davis, til at ligge som sådan en attacking wingback. Så han lå helt op til venstre kant. Så endelig, når jeg med gode modstandere, så altså det første, de gjorde, de lå bare en eller trekantbold op på det der. Så skal du i hvert fald have Fandefene eller sådan noget, for at kunne følge med dernede. Jeg havde også 3 kampe i streg, som endte 7-7. Okay, shit. Ja, så jeg havde nogle kampe. Ja. Så jeg takker, at jeg gik 10-5. Det er mere balanceret formation næste video. Det bliver nok. Og det er så også det, jeg tror faktisk, det var Mørs, der nævnte det for mig. Sådan, folk har, jeg ved ikke, om det er taktikkerne, eller hvad det er, men folk har meget forskellige hold. Ja. Og det synes jeg faktisk virkelig. Det sagde jeg også til dig på et tidspunkt. Så nok dig, der sagde. Ja. Hvor jeg tænkte, det er faktisk, ja, det er rigtigt. Folk har forskellige hold, og det gør det bare en federe spiloplevelse. Ja, det er ikke bare sådan, at du har sådan et mesehold at gå ud fra. Folk har lige 5 huller i træk, der tænker de, kunne lige slappe af. Han er også bare broken, fordi hvis du lægger en lang boller på ham, og de bare spammer det der L2 der, han skal nok komme igennem på en eller anden måde. Og Marcus Thuram. Ja. Jeg skal også sige, ja, så møder man hver kamp af. Ja. Så, hvad gik du på RTG? Back to back 9-6. Damn. Se, det var, det var det, jeg sagde, da jeg gik min sidste kamp. Jeg sagde til, jeg blev nødt til at få 10 wins her. Så har jeg lidt på ham i morgen. jeg var 3-2. Altså, jeg gik 3-2. Så det giver 9-6. Ja. Så jeg er consistent. Ja. Consistent lidt bad. Ej, jeg skal fikse et eller andet på RTG. Ja. Jeg synes, jeg kører sådan en Ødegård i en 2-mands midtbane. Okay, det er også bare selvmordsøve. Nej, fordi han er jo sjov. Altså sådan, og jeg har Martinelli og sådan nogle typer. Men det er godt, at man skal være lidt mere rattet derovre. Også fordi det eneste, de giver mig, det er fucking centerbacks. Så alle siger, at jeg skal spille 5-mands, fordi jeg har begget Saliba og Koundé låst, og jeg synes, Konaté er den bedste spillet. Konaté er en fraud? Ja, han er ikke. Jeg kviksolder ham på stream. Han er så god. Han var fuldstændig forfærdelig for mig. Altså jeg tror, jeg får ham tilbageholdet. Så må jeg jo bænke Koundé eller noget. Nej, fair. Ja, det er vildt. Det var sådan noget, fordi jeg havde lige sat mine forventninger sådan op til min RTG, fordi i sidste uge, der gik jeg 1-3 på min RTG. Den her uge, der gik jeg sådan 5-1. Okay. Ikke sikkert. Ja, ja. Og så får jeg bare 10 wins. Nå. Det jeg synes, der er fucked, det var, at jeg var 1 sekund for at gå 1-2 i kval på min accounten. Så lavede jeg kick-off 2-2, scorede så, og så vandt jeg den sidste kamp. Ja. Så gik 3-1 i stedet for. Men så random. Altså sådan. Det kan det jo være nogle gange. Altså. Ja. Men det var så også fordi, at der havde jeg ikke lige lært, okay, baksene, de skal stå på forsvar i stedet for avanceret, og du skal lave det her skill move, og du skal lave den her skudfind. Og det var også en anden ting. Min indstilling, jeg har haft avanceret forsvarsspil på hele VL. Det er også selvmord. Ja, det er ikke det. Det er jo 13-2 næste. Har jeg det? Det har du nok. Man skal have det på taktisk forsvar. Og hvad er forsvaret? Du kan sende på taktisk eller avanceret. Eller klassisk forsvar, tror jeg det var. Ja, klassisk, okay. Ja. Jeg har forsvar, så. Ja. Altså forskellen er, at du sådan ved avanceret forsvar, der kan du sådan selv beslutte manuelt, om du vil takle med fødderne, eller om du vil trykke kryds, og så laver den også et skulderskub, eller sådan noget lignende. Så er det overhovedet ikke det, jeg har. What? Jeg tænkte ind i taktikker. Nej. Det er det selve sådan controller-anstilling, jeg har forkert. Okay, der ved jeg ikke noget. Hvor sådan, hvis du har den på taktisk forsvar, så er det basically bare, at du kan trykke rundt, og så vil AI'en hjælpe dig med at takle timer. Det går ud for, at det er mit, det normalt altså en cirkeltakling er vel whatever. Ja, ja. Til ham, spark til ham. Ja. Så basically så var det derfor, jeg fik sådan en dårlig rig. Så næste uge, der får jeg 5-0. Men er det ikke standard rig? Eller standard indstilling? Men alle har den på taktisk forsvar. Man skal have den på taktisk forsvar. Ja, det er ikke så. Okay, man kigger. Det kan være, at jeg skal gøre det. Nå. Ja, det hjælper i hvert fald meget. Men ind i taktikker, hvis du sætter din back på forsvar, så skubber det hele holdet smalt ind. Fordi det, jeg har en tendens til, det er min, hvis du står på avanceret, så sender backsene. De står 15 meter fra hinanden, og så kan de bare løbe lige igennem. Jeg så en eller anden Twitter, der skrev det sidste uge, så sådan lidt, nå, det er derfor, folk bare kan lave stikken gennem midten af banen, og det er bare sådan, hvorfor har jeg ikke et forsvar? Eller, så nu skal du bare sende forsvar. Eller Matt, han sagde på relevant podcast i sidste uge. Det hørte jeg ikke. Ja, det er jo dårlig stil. Jeg er for langt ind i podcasten. Det er dårlig stil. Det må jeg altså bare sige. Men jo, ja. Det er det der, når man har dem på balanceret ud på baksene, så sender baksene, de skubber ud for at dække deres positioner, når de går frem. Ja. Det skal de ikke gøre. Nej. Det er selvmord. Og det var det i hvert fald også for mig, den her ved. Ej, hvad sker der også for det, Mads? Så fortæller du om det der
Brent Boost i sidste uge på podcasten. Ja. Jeg er sygt hype, og jeg går hjem, og jeg prøver det, og det er sindssygt OP, og jeg hygger mig med det. Og næste dag, så bliver det patchet. Det var bare den timing der, ja. Det okay, var, så vil en anden ting cross. Ja. Find spillere, der har PlayStation Plus i finesse. Dem er har det, jeg. Er det finesse nu, eller er det PowerShot? Eller jeg vil sige PowerShot. Begge ting. Okay. Jeg ham den ene, jeg tabte i Weekend League. Det var også grunden til, at jeg blev så tiltet. Taber i forlænget, hvor hele kampen, han havde Son op foran, og han havde mange med Finesse Plus og sådan noget der. Ja. Hele kampen gik bare ud på ham, der lavede timed grøn finesse shots 40 meter udefra. Det var også, han scorede på. Ja. Og så brugte han også faktisk, ligesom sidste år, Trivella. Ja, ja, det virker sygt godt. Ja. Og det var det, der fik mig til. Det var det, der kvakte over. I forlænget spilletid, så hans helt standard Kammervinga, 40 meter udefra, grøn tegnet med en Trivella, går ind. Sikkert. Og han Trivella? Nej. Nej, det var det, der var det hele. Han gjorde det bare med ham. Ja. Det var ikke engang, fordi, altså, det var ikke engang de spillere, han scorede med. Han havde lige sådan med PlayStar Plus, Finesse, men ellers resten, han spammede bare ligegyldigt, hvilken position han var i. Jamen, det er også OP i hvert fald. Jeg blev bare, jeg blev nakket af det. For jeg købte ham, fordi han ville gå ud og pakke sig, han ville stige i pris. Finesse Plus, jeg har ikke scoret én grøn finesse. Seriøst? Alle, jeg timer alt. Så mange mål. Jeg timer alt grønt, overligger. Før gange. Jeg står sådan 90 grader langt hjørne. Det eneste gang, jeg scorede på det, der var den gul. Damn. Yeah. Det er du skulle til at gøre. Det er åbenbart, det er vejen frem. Yeah. No. Ja, præcis. Yeah, det der first time power shots, der er helt broken ud. Ja, det er sygt. Ja, det var for, ja, jeg lavede en video med det for en uge siden, og så tænkte jeg ikke så meget over det. Og så jeg, at det røg op på Twitter for et par dage siden, hvor Højfeldt havde lavet en video, der så begyndte at blive delt. Så begyndte jeg også at have lidt øje med de der priser, med Rashford og så videre. Der er ikke sket en skid. Nej. Mm. Der er ikke nogen af dem, der er stadig pris endnu. Nå. Kan være, det kommer. Ikke nok i hvert fald. Men det, altså det Højfeldt lagde op, det er jo direkte sådan nasty. Ja. Det er jo sådan med ryggen til det. Ja. At de... Det er sådan en vinkel, de sparker den bare sådan rundt, nærmest med skrue i, og så bare sådan helt... Ja. Men ryggen. Altså, ja. Den eneste grund til, at jeg ikke har sådan super meget fokus på PowerShot Plus længere, det er, fordi jeg ikke føler, at der er lige så mange gode spillere, som med Finesse Plus. Altså, jeg har både Griezmann og sådan, lignende, som har Finesse Plus. Så jeg skal ikke bruge Christi, du siger? Hans 89 var ret god til det der PowerShot. Det har jeg ikke råd til. Okay. Nej. Men jeg har den normale. Jeg havde ædermed ikke brugt den skud kort. Det står ikke. Nej. Slet ikke biased. Nej, ikke mindst det. Kan jeg gøre lige op, wow. Jeg pakkede ham. Åh, nice. Skal man gøre det jo. Det var sådan, at jeg, altså, inden vi hele går i gang, jeg åbner din guldpakke. Får sådan. En hver i pakken. Okay, det er jo det, der er lidt. Fuck. Så altså, jeg tillader bare med ham. Ej, fuck er det ud af. Ja, det er faktisk bare klamt. Det er det faktisk. Så er det jo. Nå? Og kan se Rashford op i 22 nu. Han har listet 1K. Koster normalt Rashford 22? Ja. Han holdt op, han har holdt prisen godt i forhold til... Ja, men han havde jo... Altså, ja, lige da det skete, der kostede han 50K. Ja, nu det. Ja, og så falder han jo bare ned. Og jeg tror, den lå meget længere ned. Nej, der er stadig lidt hype omkring ham. Jeg ved ikke, om det er grundet i Ivoen, eller... Ja, det er nok, det er. Så. Tænker jeg. Vi ser. Valverde, han er samme pris. Ja, så der er ikke sket skide der. Nej. Lige til det pause. Skal vi lige se Christi? Jeg solgte ham for 1,8. Han er 1,6. Nå. Det kan du da godt. Det har jeg ikke råd til. 1,6, mand. Trading. Han var ikke engang sådan ret god. Nej. Jeg tror da ikke, det var en. Nej. Men hvilken formation kører du så? Jeg kører 4-3-3. Okay. En af dem. Jeg kan ikke huske, hvad en af dem. Nå, fair. Hvad kører du? 4-4-2. Okay. Men jeg skifter nu, tror jeg. Jeg gider ikke 4-4-2 længere. Jeg fik ikke noget inverted, de der kanter, det var ikke nok. Nej. Skal have vinkst inverted. Okay. Hvad gør du? Jamen altså, jeg kørte på main, kørte jeg 4-1-4-1, som så blev 4-3-2-1. Ja, okay. Ja. Og så ja, på RTG kørte jeg så den her diamant, som bare var fuld flyve. Men kan man ikke så lige så godt spille 4-5-1, og så som 4? Jo, men det er fordi, jeg havde Declan Rice, som bliver plus som defensiv på CDM. Ja. Det er basically derfor. Ja. Jeg kørte også 4-4-2 på RTG. Det kan ikke anbefales. Nej, jeg synes, det var fint nok, men... Men det skal nok prøve noget andet. Det er lidt for kedeligt, synes jeg. Ja, det er også. Det er faktisk virkelig kedeligt. Ja. Hvad har du spillet, Klaus? Hvad? Hvad har du spillet? 4-3-3. Okay. Kom nu. Ja. Den klassiske. To CM's og så en offensiv. Ja. Men det kan jo være, at jeg skal prøve at lege lidt med det, hvis jeg skal have Tour Dame ned som CDM i stedet for. Det er jo, ja. Det var det, jeg gjorde. Ja. Så jeg kørte 4-3-3-2. Ja, det er præcis. Spil med to sekser og en CM. Ja. Ja, præcis. Så blev der kørket. Jamen det var også det, jeg ville først, men så kunne jeg ikke finde en sidste CM, som passede ind, så jeg var nødt til, fordi så ville jeg have DRB i stedet for, så man kunne spille offensiv med. Så blev det den. Ja, okay. Det fungerede fint, men jeg snakker lige om at lege lidt. Ah, gør det. Ja. Der er masser af muligheder i hvert fald. Til næste VL, har I noget i tankerne? Jeg tror, jeg kører Neymar. En på Twitter skrev, at han er god selv på en kamp, så det er det, vi gør. Okay. Noteret. Så er det Tricks, der skal udfindes? Ja. Og 5-5. Også det. Jamen jeg, altså på min RTG i hvert fald har jeg planer om, fordi jeg har Musiala derovre,
altså han er sindssygt god. Mest af fordi han har det der PlayStation Plus med det der tekniske fis der. Så min plan var i hvert fald derover, at jeg gerne vil have Foden ind, som også har det samme. Og kan lave de der små driblinger. Men der ved jeg det faktisk ikke. Jeg havde tænkt mig, at jeg som sagt sælge hele holdet. Og derover har jeg jo Son untradeable. Så ved jeg faktisk ikke rigtig, hvad jeg vil gå ud fra der. Jeg har sådan lidt must med, at jeg i hvert fald enten skal Saliba eller Van Dijk ind som forsvar. Ja, det kan jeg godt forstå. Ja, det bliver så lidt nødt til nu. Ja, din nif. Hvor stor forskel er på din main og din Road to Glory, sådan coins-mæssigt? Coins-mæssigt? Ja. Ret huge. Jeg tror faktisk, at jeg på min main har nu, altså hvis jeg sælger alt, der skal nok være en mil. Nå, okay. Ja. Ah, okay. Måske lidt under, altså untradeable har jeg jo selvfølgelig sådan, han går for hvad? Jeg ved ikke, går han stadig for sådan 200-300 kroner? Ja, det tror jeg. Ja. Jeg tror jeg stadig 300. Så jo, der er stadig sådan et ret stort gap. Fint. Så, men det bliver godt. Yes. Hvad køber du? Jeg har ikke en anelse. Det kommer an på, hvad der sker torsdag. Han siger det kun for, at I skal se hans video på torsdag, hvor han giver hans squat-billeder til. Jeg ved det faktisk virkelig ikke. Altså, jeg har ikke sådan nogen oplag, hvor jeg tænker, han skal bare ind. Altså, sådan, jeg ved heller ikke, hvor mange coins, for nu har jeg lige en mild investeret i foder, og der skal trades i løbet af ugen, så sådan, jeg aner ikke, hvad til rådighed. Jeg fik jo også Dalot, jeg lige skal have solgt 300k, fik Sala, der skal sælges 300k, har en masse andre ting. Jeg tror, jeg har 20 informer, hvis jeg også bare venter på, at jeg kan kviksælge. Fordi jeg har ikke solgt den eneste informer i løbet af året. Okay. Jeg venter på, at de bare stiger. Nej. Så hvis jeg bare får solgt alt, så kunne jeg købe noget godt. Jeg ved bare ikke, hvad man kunne købe. Jeg har faktisk en i tankerne, jeg gerne vil overveje at se om sådan, giv det en V, eller så se, hvordan hun er klar. Og det er hende der Smith på toppen. Oh my girl. Nasty. Hun giver mig problemer hver gang. Og folk skriver også bare på Twitter, at hun er den bedste angriber i spillet, og jeg ved ikke hvad. Ja. Så jeg overvejer så meget at se, om man kan linke hende op. Ja, det er det med USA, og jeg ved ikke hvad. Men altså, der er jo flere af de der, altså... Ja, kvinder, der overfor. Ja, så kan man lige fyre Tim Howard på mål. Ja, ham har jeg. Ja, sådan noget. Kan vi selvfølgelig også bare købe Mia Hamm for 20 mil. 100 power shot, jo. Du vil også bare lave... Er det Morgan, der... Morgan og Swanson. Nej, Swanson, jo. Ja. Bare lave fuld amerikansk gold. Altså, de er ret dyre. Ja. Det er faktisk rigtigt. Jeg pakkede også Donovan på min RTG. Ja. Han er jo sjovt nok også amerikaner, så det kunne faktisk godt være, at jeg skulle prøve at få smidt den der, for kæft, jeg synes, hun er god. Ja. Og jeg har en på lån på main, jeg burde bare... Nej, det burde jeg ikke. Det burde jeg ikke. Wait, er ikke så god. Jeg er ikke så god. Goddammit. Ja, den går ikke længere. Nej. For fuck's sake. Har hun PowerShot Plus i der morgen? Ja. Så derfor, hun koster 380k. Okay. Nå, nej, Morgan, hun er finesse. Jeg tror, det mente... Og så er det finesse, det der lover. Men ja, jeg tror, at Morgan, det er vel også 5-stjerne weak foot. Ja, og hun, plus hun ikke har et normalt kort i spillet. Nej, vel? No. Nej, for hun gik pension. Ja, hun gik pension. Ja. Så derfor det er sådan lidt... De er sikkert boostet det ekstra meget. Ja. Oh, damn, ja. Er Haaland 130k? Ja. Yeah. Og var lidt at købe den, men så kan jeg bare ikke have til andet. Crazy. Der er i hvert fald mange ting, man kunne overveje. Jeg ved bare, at jeg ikke kommer til at få 13 wins i næste VL. Jeg kan mærke, det er min tid nu. Okay. Ja, på main. Så er der pres på 11 wins på RTG. Jeg opper den altid lige. Ja. Et skridt ad gang. Jeg har bare fundet det der med at spille mange kampe samtidig. Det er også bare dumt. Det er svært. Men så overvejer vi lavede surprise party for Mørens. Fredag. For... Han har fødselsdag for 3 måneder siden. Han har også misset en nu. Ja. Men det er jo mere surprise, når han ikke ved. Ja, præcis. Det var ikke fordi, at alle hans venner bare ikke havde tid. Nej, det var primært der. Ja, så det endte også med, at jeg skulle spille det hele lørdag og søndag igen. Ja, præcis. Jeg spillede 15 kampe lørdag straight, og søndag 15 kampe straight. Der gad jeg godt lige, at man måske lige spillede 5 kampe her, 10 kampe her. Ja. Det er mere fornuftigt. Det er mere fornuftigt. Men så er der sådan, spiller du også alt på stream? Jo. Så er det, man gider ikke til en streamer for at spille 5 kampe. Nej, det er rigtigt. Så okay, sidder man bare venter, ikke laver en skid, venter på at streame, og så sidder du bare ved 30 kampe igen. Ja. Det er det. Men så skal vi spille, altså som I siger, så kan vi spille altså 5 på den ene og 5 på den anden, hvis det skulle være. Altså sådan. Ja, jeg skal finde bedre balance. Ja. Ja. Det bliver ikke bedre for mig. Altså, jeg er jo væk hele lørdag, så nu har jeg lige tænkt over det. Nå ja. Okay. Det er jo ikke sikkert. Gør det bare igen. Ja, det er fint. Vent, lørdag. Spiller Arsenal lørdag? Jeg har sagt til en, at hvis de spiller sådan klokken 4, om jeg har lov til at lige at forlade stedet. Okay. Sæt mod bilen. Og, ja, skal vi ikke til Bournemouth? Eller sådan noget? Skal jeg stadig se den? Ej, de spiller 18:30. Holy shit. Ja, Bournemouth fra Arsenal. Ja, okay. Ja, det må jeg tage til den tid. Mm-hmm. Om man lige kan sidde med mobilen. Det kan jeg da godt. Må ikke.